velkommen til noget Hearthstone. Ja. Lad os se, om vi kan smadre den her bitchen igen. Og ja, vi har Nikolaj med i opkaldet her, og han spiller noget Just Cause. Ikke også. Jeg døde igen. Og jeg har sgu en sniper med. Hvordan fanden sigter man? Det ved jeg ikke. Hold da kæft. Du er alt for overfaret. Hende har hun sat lige 2 tårns. Og du ved ikke hvad det er. Men det kan jeg sige. Hun har sat 2 tårns ud med det samme. Hvad var det, du spiller Hearthstone? What? Ja. Er det svært? Nej. For helvede. Det er gratis. Så. Du kan bare slet ikke prøve at spille med anden. Det er sådan et kortspil, hvis du ved hvad det er. Det ved du vel godt hvad. Jo. Og man kan skyde dækken i det her, mand. For the wild. Time for killing. Så flyver vi igen. Fuck, jeg har mange tårns og sådan 2 af de der syge hoveder. Vi kan prøve at spille mod en anden. Kraften ikke spille Hearthstone. Jeg ved ikke hvad det er for noget. Du kan bare prøve, hvis det er gratis. Du døde kraftet med igen. Nikolaj, det er gratis. Ja, mere magt for dig, John. Tror du gør. Nej. The frost wolf stand. Hvad? Job's done. Der er en helikopter. Fuck, han er OP med ham, mand. Han knæber mig. For the horde. For the wild. Job's done. Jeg har bare et spørgsmål, hvordan fan. Han knæber mig. Prøv at se det liv. What the fuck? The gates are open. Dø heli. For the horde. Så sætter bare den her. Ej, nu døde jeg igen. Jeg døde igen. Hvad er det? Hvor var det for næste? Job's done. Whoopsie. Ret en masse helikopter herovre. Hvad sker der? Skal ske. Solfald. Job's done. Fuck, den er vild, den er hele her. Hvordan flyver man sådan? We must cleanse the Sunwell. I'm not ready. Okay, det var faktisk ikke så svært. For the horde. Meat man.
Pause. Well played. Pause. It's time for a little blood. Pause. What? Oh fuck, der er langt ned her. Ja, ja, undskyld, jeg ikke sagde så meget der. Jeg falder med 200 km i timen. Må I undskylde, folkens, men fuck, det var mærkeligt, jeg kunne lige smadre ham, og så... Men Nikolaj, vil du ikke bare prøve? Prøv hvad? Prøve at spille. Ah, Ej, fuck, jeg kan ikke gøre en skid. Jeg er lidt synd for ham. Eyes are open. og den ser vildt ud, den her bil. Ui. Ja, jeg kunne gøre noget. Ui. Det går da en dum idé, det der. Du skal lige stille, jeg skal til at slutte af, så yes. Vi ses, folkens. Hej hej.